hele foråret. Men jeg synes også, at en advarsel til Søren Thorst havde været på sin plads. Frispark, og det er Lars Højer. Kommer der. Og han døj på badehotellet, Lars Højers endemål. Og hans time i denne sæson. En ren perle fra Lars Højer. Minder om den afslutning, Michael Laudrup havde for Barcelona forleden mod Real Madrid. Et fantastisk spark fra Lars Højer. Prøv lige mærke til, hvordan den brækker forbi tomandsmuren og helt op i krogen. Jeg kan godt forstå, at han er tilfreds med den. Prøv at se det fra den her vinkel. Det er kanonmål simpelthen. 2-0 til FC København. Lyngby vidste, at det var farligt, fordi FCK i Lars Højer har en specialist på dødbolde. Og via opstanderen, med den som bande, Peter Møller, der springer over bolden, 1-1 til FC København. Og der var den igen, Lars Højer Nielsen. Det er da utroligt. De ved det. Alle 11 OB'er stod nede omkring straffesparksfeltet. Alligevel fandt han den denne gang ved ydersiden. Kanonsparkmang. Det er utroligt. Det er fantastisk. Det er en sparkteknik med ydersiden. Altså, det er fremragende. Du er næsten målløs. Jeg er målløs. Det er så glimrende. Men prøv at lægge mærke til, hvor langt udefra det er. Vi snakker om 25 meter. Og det, jeg snakkede med Lars om det i går i vores TV-hus. Det er i hvert fald 25 meter. Ja, ja. Hvorfor har en målmand mur på sådan en? Lars Højer. Hvem skubber der også udenfor? Så kommer Lars Højer. Hvad er der, en 35-40 meter ind? Plus 20 meter tillæg. Og hvad så, Lars Højer? Det er frisk. Og det er et drøn af den anden verden. Lars Højer Nielsen, værsgo. Det kan simpelthen ikke være flottere. 35-40 meter. Gadunk. 1-0 til FC København. Det er helt vanvittigt at sparke på den afstand. Og den skruer sig simpelthen uden om mur, venner og fjender. Der brækker bolden. Og den sidder helt oppe i krogen. Nej, hvor er det flot. Og den slags er lige med Lars Højer Nielsen. 10 minutter spil og et af årets flotteste mål i parken. Og FC København på 1-0. Så har vi et frispark. Carsten Hemmingsen tager tilløb, og han ikke bliver træt, inden han når helt derhen. Og der bliver hugget løs, og der er mål! Her hvor der er spillet halvandet minut af anden halvleg. Jeg tror, Lars Høgh lader sig overraske over, at den går forbi muren. Et kanonhug af Carsten Hemmingsen. Hans fjerde sæsonmål, og FCK i spidsen. Lad os lige prøve at se igen her. Et brandgodt vristbak, og Lars Høgh, jeg ved ikke, om han forsøger at holde den, men han var i hvert fald ikke slået uden for mål, og FCK'erne er foran 1-0. Men det var ikke slut endnu. Med dette herlige frisparksmål cementerer Carsten Hemmingsen sejren et minut før tid. FC København vinder 4-1 over IKAST og tager derved et stort skridt på vej mod pokalfinalen Kristi Himmelfarts dag. Og så afslutningen fra Niklas Jensen. Roberto på vej frem for tidligt. Der kommer Niklas. Ja! Niklas Jensen scorer til 1-0 for FC København i det 38. minut. Og jeg tror, det er passage til tredje runde for FC København det her. Og jeg synes også, det er fortjent, og det er et rigtig flot frisparksmål her af Niklas Jensen. Nu skal Ajax op og score to gange i de sidste 28 minutter. Her ser vi det igen. Dejlig venstrebenshug, for det Grim er på vej den forkerte vej. Smukt rigtig af Niklas score. Jensen. Det blev to store personlige fejl i Ajax-forsvaret, der førte til det frispark, og så får de målet imod sig. Han har scoret en gang, havde han her sagt, plus Silberbauer ligger oppe i feltet. Tobias, du kunne godt tænke sig at score en gang til det straffesparksfelt der. Og han lavede selvmål.
Og Bisgaard tager den. Ej! Et drømmemål af Morten Bisgaard. Han scorer i pokalfinalen. Og det var ikke nær så flot som den scoring der. Lange hjørne. De står stille derinde. Og 3-2 på det første angreb, havde han sagt, her i Farm Park. Han har altså haft et guldforår. Og lige nu har FCK guldet. Delaney har plantet sig selv ind i Esbjergs mur, så der hurtigt kan opstå et hul der, hvor han står. Augustinsson er så til bold. Godt sparket! Hey, oi, oi. Og så er det FC København med kurs mod pokalfinalen. Ludvig Augustinsson med en blændende teknisk detalje her. Det er bestemt ikke fortjent, men det er en kendsgerning. Hvad Esbjerg nu skal satse hele butikken. Men hvilket køb han har været. Mange assist. Det her gode spark, altså det er altså en god på. Han scorede i sin debutkamp mod FC Vestsjælland for FC København med det her mål selvfølgelig. Meget, meget vigtigere. Godt på 20 år, ikke? Tager frispark. Gode indlæg. Og det er altså med ikke ret mange minutter igen. Helt klar over, hvor han skal have bolden væk. Altså også uden chance for Dubravka. Det bliver 2-2, der drejer den for vidt dævel ind. Supermål af Josef Tutu, der scorer for tredje gang i sæsonen og fuldstændig chokerer Silkeborg. For et øjeblik siden fik hele stadion en klump i halsen, da Cornelius måtte gå for banen. Meget stærkt skadet. Nu er det Silkeborg, der på det spillemæssige er chokeret og parkeret. 2-0 FCK. Rigtig, rigtig flot sparket. Ligger i den rigtige afstand for målet, så den kan lige komme op over muren og når at dykke den anelse, og der er knald på. Der er jo ingen chance. Han scorede i Hobro i 2-0-sejren i oktober. Det var den seneste gang, FC København scorede 2 mål på udebanen. Nu har de gjort det igen, og med bravur bragt sig i førerposition.